Cosmosco og Cosi bygger rigtig mange af deres produkter på argenolie. Det er sådan, at argenolie indeholder utrolig mange egenskaber, blandt andet at den er nærende og plejende og derudover også rensende. Det er nogle egenskaber, der gør, at den er utrolig god at bruge, hvis man kan få den ned i en shampoo og en balsam. Det har de formået med de her to, som hedder Argan Oil Extra Boost, med conditioner og med shampoo. Indholdet af argenolie er faktisk så højt, at det er et af de produkter i verden, du finder med højst indhold af argenolie, altså når vi taler om shampoo og balsam. Shampooen, som du ser her, er en lille smule mere tyndflydende, end du muligvis er vant til for dine andre produkter. Ellers så bruger du den som en helt almindelig shampoo. Du doserer i forhold til mængden af dit hår, og masserer den naturligvis ud i fugtigt hår i hovedbunden og helt ud til spidserne. Hermed får argenolien og alle de andre ingredienser lov til at virke dit hår, rense dit hår og dermed også pleje og fugte det. Efter vi har lanceret produktet her, så fandt Cosi ud af, at der er rigtig mange, som døjer med skæl og tør hovedbund. De har fundet ud af, at det er blevet bedre efter allerede 1-2 vaske. Så døjer du med tør hovedbund eller med skæl, så kan det godt være, at du skal prøve argan, shampoo og balsam. Shampooen indeholder derud også castorolie, som også er kendt for de samme egenskaber. Et utroligt højt indhold af olie, kan I nok fornemme. Man skal dog ikke være bange for, at håret bliver klasket sammen, eller kommer til at se fedtet ud. Det har de taget højde for. Det bliver i stedet for bare glansfuldt, lækkert og blødt. Når du har vasket shampooen ud, er du klar til at bruge conditioneren, som I ser her. Den ligner en hver anden balsam conditioner, og skal selvfølgelig også bruges på samme måde. Du masserer det ind i hovedbunden og helt til hårspidserne, og det sidder cirka 3-5 minutter, hvor det kan få lov til at pleje dit hår og gå ind og fugte og gøre det glansfuldt igen. På grund af det høje næringsindhold og generelle indhold af argenolie, så kan du faktisk også bruge den som en hårkur. Hvis du gør det, så skal du lige bruge en smule mere af produktet i dit hår, og så skal du lade det sidde 15-30 minutter i stedet for. Så får du virkelig den her maksimale effekt af produktet. Og det er meget tydeligt at se bagefter, at håret det bare er så glansfuldt og så dejligt. Jeg har i hvert fald hurtigt kunne se forskel på mit hår, efter at have brugt det bare en uges tid. Og det er også af alle shampoo og balsam fra Cosmosco og Cosi, så er det her to mine favoritter. Produktet er også uden parabener, og parfumen der i er meget mild. Det er ikke sådan, at den overdænger alle dine andre produkter, som du bruger bagefter. Det er virkelig et godt produkt, og kan derudover også bruges både mænd og kvinder.